Jeg står her med Jan Faber. Hvad kendetegner vores hold? Vores hold er godt besat med spillere på de forskellige pladser, så man faktisk kan sige, at vi er næsten, ja, vi kan godt kalde det et ret godt hold med de rigtige forsvarsspillere, de rigtige angrebsspillere. Så når vi får rusten pudset væk der her efter vinteren, så tror jeg på, at så tager vi og lægger et lag ovenpå, så at vi bliver rigtig gode også i finalen. Okay. Anfører Jakob Kongen Kongsmark, hvordan ser du på chancen i finalen? Jeg ser dem så gode. Vi har sgu spillet godt sidst på kampe her. Synes sgu, at vi har et stabilt hold, så de er gode. Hvad ser du holdets styrker som? Jamen, vi har sgu en meget bred trup. Vi har 15 mand, der har scoret. Vi scorer altid et mål mere end de andre, og så har vi selvfølgelig vores supertræner Jan Faber, som er helt klart holdets største stjerne. Jeg sidder her med Mathias Stjerneskud Kubel. Hvad tror du kampens resultat vil blive? Jamen, jeg tænker, det bliver en meget tæt kamp, hvor jeg håber, at vi trækker det længste strå og hiver en 2-0-sejr i den. Ja, jeg har læst meget om dit berygtede stjernestøv. Hvordan har du tænkt dig at drysse stjernestøv ud over Maria Kruse-skolen? Er I klar?